Og Elisabeth her. Og hvad skal vi i dag? Ned og handle ind til aftensmad og filme, hvad vi laver hele dagen i dag. Og ja, det glæder vi os til, fordi det her det er vores første video på den her kanal, og det er som sagt en kastet-kanal, som I kan regne ud. Og det navn vi har, det hedder BEN... E-L-I-S. Nej, ikke S. Ja, bare E-L-I-S. Eller I, det er. Og så blog, eller vlog bagved. Men hvis jeg har nogle forslag til et ordentligt navn til kanalen, det var bare lidt noget, vi fandt på til at starte med. Men det synes vi ikke lyder godt, så ellers finder vi nok et navn selv, hvis det er. Men det var bare det første, så vi ses i det næste Vi ses. klip. Så vi ses. Handle. Ja, som vi så ikke vil filme, fordi det er lidt svært, og nu kommer der sådan en turistbus-ting noget lige ved siden af, hvor vi står. Så ja, det er sådan lidt meget spændende, altså. Men vi har i hvert fald fået handlet og sådan noget der. Ind til vores aftensmad og handle ind til noget godt noget, ind til vores hygge, sodavand og det. Ja, men det gør vi ser på tingene, når vi kommer hjem, og så skal vi hjem og gøre rent og sådan noget der. Så det kan være, der kommer en lille montage eller et lille update på, om vi får gjort rent eller ikke, eller hvad vi får lavet. Eller hvad vi laver til, eller hvad, når vi laver aftensmad. Det kan være, at jeg filmer, at vi laver mad. Eller får kameraet til at filme også, sådan, så at det automatisk kører. Så ja, så vi ses i næste sted. Næste klip. I want you to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so late and don't care, shorty beat in the face in the mirror, up in the air. I want you to jump, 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 up in the air. I want you to jump, jump. Like you trying to get stuck in the air. Like you trying to get stuck in the air. I want you to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care, shorty beat in the face in the mirror, up in the air. I want you to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care. Det var bloggen for i dag, og vi laver en ny video i morgen til bloggen. Hej hej.